Hej alle sammen. I dag skal jeg vise jer, hvordan man laver den virkelig lækre caramel fudge. Køb sådan en her. Sødet kondenseret mælk fra Nestlé. Koster 17,95 i Spar. Derefter fylder du plakatet af. Kommer det i gryden. Fylder den med kogende vand. Og det skal altså være så det dækker. Så fik vi fyldt op. Og det skal som sagt være så det dækker. Og så skal den stå der og småboble de næste 3 timer. Så er der gået en time, og så åbner vi den lige for at se. Og her har vi så en super lækker caramel fudge. Velbekomme.